alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi lave lørdagsvideo. Vi er udenfor, mig og min ven og kameramanden. Så vi skal lave røvspark med, så man får 5 skud. Med den her håndbold. Så gælder det om at score alle målene. Og så skal jeg prøve at se, om jeg kan slå det. Med håndbolden. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan slå det. Den der får højst mål, skal, må skyde røv på den anden. Hvad hvis vi får lige mål? Hvis vi får lige, så spiller vi videre, indtil der er en, der har flest. Og han starter, og så har vi lavet sådan en mærke på trampolinen, hvor man kan vide, hvor man hopper bagfra. Så vi går i gang nu. Der kommer en lidt sen fredagsvideo op senere. Fordi vi glemte lige, det var fredag i går, så... Nej, det glemte vi, og vi skulle begge to spille kampbold. Så vi glemte det, at vi havde for travlt. Vi skulle også have... Ja, jeg tror, at alle skolerne i Danmark skulle have animationsdag. Ja, så vi var rimelig trætte. Vi går i gang nu. Kristoffer har 5 skud. Og vi må ikke tyre, har vi aftalt. Ingen røv! Fortsæt! Kristoffer har scoret 2. Jeg har scoret 2 ud af 2. Så skal snart til at redde nogle bolde. Jamen, siger jeg. Stor cigar. Så skal jeg også score alle. Han scorede 3, og han har skudt 3 skud. Andersen. Nej, jeg var det en. Han har 1 skud. Han har scoret 3 og misset 1, og han har 1 skud tilbage. Glem, når der skal kastes ris efter, når der skal giftes. Der skal kastes. Pølsemandens. Pølsemand. Ja. Kristoffer. Vand Kristoffer. Han scorede 3 og misset 2. Det vil jeg ikke være med på YouTube, så nu skal jeg ind, så vi laver lige en ny kamerastilling. Så går vi i gang igen. Nu skal jeg også. Så lige hurtigt crocsen af. Det er det, hvis du kommer ud af lige. Så hvis jeg scorer 4 mål, så vinder jeg. Vi er i gang nu. Og man må ikke fyre. Og Lukas skal lave et trick. Ej, det gør vi næste runde. Nej. Jo. Det er ikke før, du går til håndbolden. Jeg tyrer ikke. Ja. Du vil ikke et trick. Jeg tyrer ikke. Hvis du vil skyde normalt, så må jeg vel Jeg også. kan ikke gøre noget, altså. Du står der normalt som mig på fodbold. Jeg er på fodboldmål. Tror du, det her er det samme? I hvert fald i fodboldmål. Så hvis jeg scorer nu, folkens. Hvis jeg scorer nu, så er jeg vundet det hele. Så går vi i gang. Så skal du røve. Ikke lige nu, så bliver jeg. Jamen, du er ikke færdig. Jeg har 1 skud tilbage. Jeg har scoret 4. Jeg laver et træk. Men så skal du have røv. Hey, der var mål. Jeg scorede 4 og missede 1. Så nu skal Kristoffer have røv. Nej, ikke lige nu, Sofie. Vi går i gang. Op med dig. Jeg er klar. Er du klar? Så fik Kristoffer sin røv. Han ligger lige derovre på græsset og lige slapper af. Men jeg vil også gerne takke af den her video. Husk at like, subscribe. Jeg har set, at vi er kommet på 130 følgere. Tak. Vi kommer snart op. Vi skal snart lave vores 100 subs special. Jeg tænker, at vi laver den i efterårsferien. Like, hvis vi skal lave den. Og skriv en kommentar. Vi ses.